Det havler lidt. Kraftedeme været op, hvad fanden får sko på her til morgen. Fisker med min triple nuller her. Kort skydehoved. Fisker hugget lige derinde ved kanten der. Ah, vandet er jo stadigvæk koldt. Det er i hvert fald blevet noget koldere. Og det er den. Ja, ikke fordi den fighter så godt. Bare død vægt. Jeg skal ikke møge til at få den her til at flække, jo. det er sgu dejligt. Jeg har fået en for lidt tiden på en 45 eller sådan noget. En handfisk. Der er sgu da alligevel noget størrelse af den der. Hold da kæft, mand. Det ser ud til at være en tyk hundfisk eller sådan noget. Nej, ikke en tyk, men... Det fandt... Eller vi gør net klar. Nedfaldsfisk der, de har det jo med at... den er sat med tyndslidt, den der der. Nej, det er sgu... Det ser ud som om den har været... shit. Jeg tror... Nej, det er kraftigt, men der er en fin fjordfisk. Den har da i hvert fald slidmærker der. Den er nok allerede kommet til historien. Hold da kæft, mand. Den er ikke helt... Hvad skal man sige? Helt nedfalds. Men... den er god 58 cm eller sådan noget. Fin fisk. Ja, den skal sgu have friheden igen, så den kan blive noget større. Godt. Moin. Og 10 XLF.